Hej og velkommen til kanalen. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Og hvis du er ny, hej, velkommen til. Mit navn er Sandra, og i dag der skal vi lave goodie box unboxing for juli måned. Og ja, yeah. Før vi hopper ind i boksen, så skal vi lige snakke nogle små ting. Jeg ved ikke, hvad der foregår, men leveringstiden på goodie box bliver senere og senere, og som I kan se, så er det meget sent, den her video kommer op. Den plejer normalt at komme op imellem den 20. til den 22. og i dag der har vi altså den 27. jeg er sikker på. Lørdag den 27. Det er den dag, hvor jeg modtog min boks. Jeg ved ikke, hvad der foregår med goodie box. Der er faktisk ikke kommet nogen mails eller noget ud fra dem, hvor de siger, at de er lidt forsinket. Så derfor så er det sådan lidt frustrerende, at man kan se, at boksen bliver indleveret den 24. og den kommer bare ikke videre. Altså, så bliver den bare siddende fast der, hvor den er. Så ja, jeg har fået den i dag. Jeg ved det ikke. Altså, jeg kan se, at der er flere og flere, der faktisk er frustreret over, der faktisk melder sig ud af goodie box på grund af det. Hvilket jeg synes er enormt ærgerligt, fordi det gør jo også, at interessen på goodie box falder, samtidig med, at de rent faktisk mister penge og flere kunder, og også muligheden for at kunne putte måske nogle flere ting i boksen, som er lidt mere specielle. Jeg synes, det er enormt ærgerligt. Jeg mener, jeg har også selv haft tanken om at aflyse goodie box, eller afmelde mig den, men samtidig så har jeg også sådan, at jeg elsker at få boksen. Jeg elsker at få de mere sådan specielle ting, og ting, jeg normalt ikke vil gå efter. Så jeg er sådan lidt på sådan en vippetår lige nu. Skal jeg afmelde mig, eller skal jeg fortsætte? Men vi ser, det afhænger af den her boks her. Så den her boks, den stod som sagt på mit dørtrin i morges en lørdag. Så det giver sådan lidt et billede af, hvor sent det egentlig er på den. Men vi trækker den ud, så spilder vi ingen tid. Og hold op, nå, jeg kommer til at vende den på. Nå, den ser sådan her ud i den her måned. Det er meget, meget interessant. Altså, jeg synes, det er enormt flot med det her sådan lidt med specielle design, så det ikke bare er én farve. Så har du spillet også været det med rosa, den var super flot, og så var det med blomster, men den her, den er virkelig, virkelig flot. Den er sådan lidt mere frisk at se på, så den her, den er super fin. Og jeg har lagt mærke til, at boksen er faktisk enormt tung, og så altså, jeg ved ikke, om I kan høre til, at sådan her. Jeg ved godt, det lyder lidt mange, men den er altså meget tung. Så vi hopper ind i den, og kortet ser sådan her ud, og der står her, where your pride. Jeg elsker. Og vi elsker, uanset om det er goodie box eller andre og slags firmaer, elsker, når de gør det her, hvor de ligesom sætter fokus på de her ting her. Det er fantastisk. Så her i, der har vi den her, og nu tænker jeg, hvad skal ud. Ej, det er meningen godt. Vi skubber det lige tilbage igen. Så har de sat sådan en sød lille læbe på her, som masser det hele. Jeg er fan af det, og boksen indeni er rent faktisk også farvet. Stor fan af det. Godt, vi tager den der væk. Så lægger vi den her ned, og så griber vi bare ned, og så ser vi, hvad der er. Godt, det første vi har, det er den her. Og hvad er det? Det er New Bay Protective Conditioner. En conditioner til håret. Jeg er ikke ked af at få den her, det er jeg faktisk ikke, fordi at jeg kan godt lide at bruge conditioner og shampoo og sådan noget mit hår. Men jeg har faktisk mange conditioner lige nu. Det er helt vildt, hvor mange jeg har liggende. Fordi jeg nogle gange glemmer det. Nu har jeg jo fået kortere hår. Jeg klippede 40 cm i sidste år. Så jeg har bare det mindre at putte conditioner i, så jeg tænker ikke så meget over at putte det i. Men den her, den glæder mig rigtig meget til at prøve af. Ej, skal vi se, hvordan den dufter. Den dufter faktisk godt. Altså, det er den her lidt klassiske New Bay duft. Super lækker. Godt. Det næste, vi har, det er den her. Og hvad er det? Det er fra Nire, og det er deres Glitter Edition. Okay. Det er en dumme blending børste. Spændende. Jeez. Prøv lige at se det her. Prøv lige at overveje det her. Nej, hvor er den flot. Hold nu op. Den her, den bliver jeg rigtig, rigtig glad for. Altså ikke alene på grund af designen, den er super smuk. Men børsten, den virker også sådan lidt mere sådan tæt i hårene, så den vil også være rigtig god til virkelig at putte en farve på, og så blende det sted, det skal være, så det ikke er sådan en, der bare flyver rundt. Jeg har haft simpelthen herovre. Den her fra BS Cosmetics, den er også super god, men den er lidt mere sådan løs i hårene. Så den spreder lidt mere. Jeg ved ikke, om I kan se forskel, hvis jeg gør sådan her. Det her, det er fra Nire, og det her, det er over fra BS Cosmetics. Der er den her lidt mere løs, så den spreder farven lidt mere. Den her glæder mig rigtig, rigtig meget til at prøve af. Ej, den er simpelthen så flot. Det er bare en must have. Godt. Det næste, vi har, det er noget bubble wrap. Okay, hvad er det her? Athena Lavici. Okay. Jeg går næsten ud fra, at det er en øjenskygpalette. De har lavet en tweezer, hvor de viser noget med nogle øjenskygger, så jeg går næsten ud fra, at det her er øjenskygpaletten.
Så lad os bare hoppe ind i den. Jeg er så spændt på endelig at få noget makeup, altså sådan aktuel makeup relateret. Og det er den her. Det er en eyeshadow collection, står der bagpå her. Og den ser sådan ud, så det er faktisk det samme design, du har både på den her sleeve her, men også den her super flot mat sort. Det eneste, jeg kan tage det store fan af med sådan noget her, det er, når du så putter fingrene på, jamen, så har du allerede mærkerne. Det ved jeg ikke, om du kan fornemme allerede, hvis man lige får lyset på derovre. Samtidig med, så bliver de også hurtigt beskidte. Men jeg tror, den er nem at tørre ned, så den bliver rigtig, rigtig beskidt. Og så åbner jeg op. Wow. Prøv lige at overveje den her. Hold nu op, den er stor. De er mega store, den her. Ej, jeg bliver nødt til at sammenligne det bare med en almindelig øjenskygge. Bare så I kan se, hvor stor forskellen er. Den er delt op med stor, den her. Okay, nu er det lidt svært at finde en øjenskygge, der sådan er normal størrelse. Men for den her er det forbi BS Cosmetic. Kan I se, hvor stor forskel der er? Okay, det var da lidt vildt. Jeg elsker den her allerede. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det, men det gør jeg faktisk. Grunden til, at jeg gør det, der er to årsager. For det første så er det farver, som jeg er helt vild med. Altså det er sådan lidt mere sådan peachy og pink og lidt mere neutrale farver. Derudover så kan du bruge rigtig mange af de her farver til andre ting. Du kan fx bruge de her til highlighter. Du kan faktisk godt bruge den her som bronzer. Jeg tror godt, jeg kan bruge den her som bronzer. Det er jeg faktisk ret sikker på. Jo. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Men den her, den vil være god til bronzer til vinter. Og så har vi nogle her, hvor vi kan bruge som blushes. Og det kan jeg faktisk også godt med dem her. Jeg kan faktisk bruge den her på super mange måder, hvilket jeg er stor fan af. Farverne virker ikke umiddelbart. Jo, måske lige de to her virker meget ens. Men ellers så virker det som om, at der er en god variation af farverne. Den her, den er så spændt på at prøve af. Ej, skal vi lige prøve at swatche den her fade her? Den ser helt vildt smuk ud. Wow. Okay, vi skal også lige have den her på hånden. Yes. Jeg ved ikke, om I kan finde den overhovedet. Den er super flot. Ej, jeg glæder mig så meget til at lege rundt med den her. Og så har den en fin spejl her, hvilket jeg er stor fan af. Så den her er jeg super glad for. Godt, det næste vi har, det er en neglelak. Okay, tror jeg. Det må det jo næsten være. Jo, det er en neglelak. Det her, det er fra Manicurist Paris, tror jeg det hedder. Og det er deres Green Potato Corn. Okay, det her der står ikke. Okay, der står green, så står der potato, corn, manicure, weed, coco og bamboo. Er det fordi det er sådan noget naturligt noget? Det her det forstår jeg ikke lige så meget, jeg må indrømme. Men den her farve her, den er simpelthen flot. Det er ligesom en farve, jeg er mest draget imod her i sommeren og sådan noget. Og især når jeg har fået lidt sol, så er den simpelthen flot, så popper den virkelig. Ja, nu har jeg bare sådan en anden ind på, det er den fra flotterposen af. Den linker jeg lige til heroppe, så I kan gå ind og tjekke den ud. Men det var den neglelak, jeg fik i den boks. Men tilbage til den her. Super spændende. Den er faktisk også vegan og cruelty free, så det er jeg super fan af. Godt. Det næste vi har, og er nok den sidste ting, tror jeg, det er den her. Ej, det her det er simpelthen bare lidt nuttigste ever. Godt. Det her det er fra Ink Incredible, og det er deres Chase Your Rainbow Brightening Sheet Mask. Og prøv lige at se det her design her. Hvis det her, det ser sådan ud, det gør det højst sandsynligt. Hvis det ser sådan her ud indeni, så er jeg stor fan af det. Det her, det er så flot. Det her, det kommer helt klart til at lave et billede af og slå op på min Instagram. Ingen tvivl om det. Så er der mere hernede? Det er der. Så er der lige sådan en fin lille sadel her. Og det er fra Comedux. Ved du hvad, jeg er super fan af dem her. Jeg synes faktisk, jeg har nogle rigtig gode produkter. From Comedux with a Pride. Og så står der, at man kan få nogle procenter på sit første ordre. Så ja, det er desværre en indgangskode, så den beholder jeg til mig selv, fordi jeg skal helt klart ind og have en af deres Lip Love Oil igen. Den er så god, så det skal jeg helt klart. Godt. Vi tager den her. Ej, men jeg er sådan helt... Ej, jeg er faktisk glad for de fleste af tingene. Nå, godt. Vi tager den her. Folkens, alt er fuld størrelse. Så jeg ved godt, hvad de kommer sent den her måned, men jeg synes rent faktisk, at det er det værd lige nu. Godt, det første vi har, det er den her Nivea Domed Blending Børste. Super flot. Den står til 97 kroner. Det er faktisk ikke værst, synes jeg. Den er altså virkelig, virkelig flot. Ej, men helt ærligt. Det her, det er bare sådan en, jeg kunne finde på at sætte som display, bare for at have den fremme, fordi den er så smuk. Godt, det næste, det var den her. Okay, den hedder Bird of Paradise. Hvorfor skal jeg kunne se det henne? Altså, det kan godt være, det står her. Okay, flot Sandra. Det står jo her på det her lille label, der sidder på låget, men det så jeg jo så ikke alligevel. Men jeg skal altså lige se, hvad den her er, fordi det er altså lidt mærkeligt.
Okay, ej. What? Prøv at høre. Jeg står lidt om, at det er en fin farve til Instagram, alt det her. Så står der her, og farverne på deres green serie indeholder hele 94% naturlige ingredienser og har bæredygtighed for øje. Paint away din spirit fingers med denne smukke koralfarve, der kalder højt og kraftfuldt på sol og sommer. 84% naturlige ingredienser. Det er det, du er imponerende. Det er der mange mærker, der godt kunne lære noget af. Og den her, den står til 125 kroner. Det glemmer jeg selvfølgelig lige at nævne, fordi jeg blev helt begejstret over det andet. Godt. Det næste, vi har, det er den her Ink Incredible, og det er deres Chasio Rainbow Teeth Mask. Den står til 37 kroner. Det var faktisk ikke værst. Det var faktisk overhovedet ikke værst, så den vil jeg helt klart prøve af. Det næste, vi har, det er den her New Babe Protective Conditioner. Den står til 89. Altså, det er jo ikke en værtspris. Det her er nok det eneste produkt, jeg ikke er sådan helt vildt wow over. Men jeg synes, at det er fint, at vi har fået det. Men jeg havde nok håbet på en shampoo, fordi jeg går og mangler det snart. Så jeg ved ikke hvorfor. Det er bare mig, ikke? Godt. Sidst, men ikke mindst, så har vi den her. Og det er den her flotte øjenskyggepalette. Den er simpelthen så flot. Det er en sjov, fordi på billedet, der ser den slet ikke sådan her ud, som den gør i virkeligheden. Jeg prøver lige at vise jer, hvordan den ser ud. Men den står til 320 kroner. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Der. Den ser helt mørk ud på den her, i forhold til, hvad den gør i virkeligheden. Det var godt nok lidt interessant. Men det var den, og den stod til 320, som sagt. Nu prøver vi lige at regne det hele sammen, uden at vælte det hele. Ups. Godt. Værdien af månedens boks, det er hele 668 kroner. Jeg vil sige, det er faktisk rimelig nemt, fordi at, jeg skal ikke til at sidde og regne, men det er 50 ml, der går sig sammen, og vi har 30 ml der, så skal jeg sidde og regne, hvor meget per milliliter har ganget op. Så det var jo dejligt nemt. Men det synes jeg faktisk er en god værdi. Jeg må indrømme, selvom Goodiebox ikke lige har opdaget game her de sidste par måneder med leveringen, så synes jeg rent faktisk, at den her boks her har været det værd. Alene brugt den her. Ej, okay, også den her. Og så også den her. Og så også masken. Amen, hela. Jeg synes rent faktisk, at den her bokser, den gør, at faktisk er overkommelig og skulle vente de uger. Jeg glæder mig så meget til at prøve den her. Jeg tror, jeg vil prøve at tage et par billeder, når jeg som bruger den, både på øjnene og så også på ansigtet, så I kan se, hvordan farverne er. Og helt klart også den her sheet mask. Og så skal jeg spille også nok til billeder af den her, når jeg har taget neglelakken på. Godt, men det var sådan set alt for den her video. Jeg håber virkelig meget, at du nød det. Har du fået boksen? Smid meget gerne ned under, hvad du synes om den. Kan du lide den? Kan du ikke lide den? Og hvad gjorde du? Kan lide den eller ikke kan lide den? Og hvad synes du om det her levering her? Er det noget, du tænker, det gør mig ikke så meget? Jeg overlever, den kommer. Eller er du ved at være lidt frustreret over, ligesom mig? Fordi jeg er bare lidt ekstra, og nogle gange lidt mærkelig, og ja. Men det var alt for den her video. Jeg håber virkelig meget, at du nød det. Så gjorde du meget gerne lige smid en thumbs up. Det hjælper mig i en positiv retning. Glem ikke, jeg elsker jer. Og så ses vi i næste video. Hej.